Den gode fortælling samler og krystalliserer alt det væsentligste i tilværelsen. Og fortællingen om Jesus er det, der er grundlag for det alt sammen. Doris Ottesen, 63 år og gift, er teolog og har været præst i Folkekirken i 14 år, men har siden 1988 ernæret sig som højskolelærer, forfatter og fortæller. Hun synes, at de gode fortællinger er det sted, hvor livet tydeligst lader sig gennemskue og forstå. Meningen med tilværelsen er, at man skal vise barmhjertighed. Vi skal vise barmhjertighed, for det er det, vi kan som mennesker. Det er et citat, der stammer fra forfatteren Kirsten Ekman. Og hun uddyber det med en lille fortælling. Hun siger nemlig, at dengang, da Gud skabte himlen og jorden, og planterne og træerne og fuglene og fiskene og dyrene, der så han jo, at alt var så godt. Og i virkeligheden, så kunne han jo lige så godt holdt op, da han havde skabt det grønne og det levende, dyrene og planterne. For det er jo, hvad der skal til for at skabe en jord, der trives og grønnes og lever. Og i virkeligheden kan man vel sige, at alle problemerne, de kom med, at han også skabte menneskene. Og derfor tilføjer Kirsten Ekman også, det må han jo have haft sin mening med. Der må have været en anden vits med det. Og hun mener så, at vitsen er, at menneskene er skabt, fordi de skal vise barmhjertighed. For det er de eneste, der kan. Dyrene kan ikke vise barmhjertighed. Fordi dyr er kun natur. Og derfor kan de kun leve deres natur ud. Og derfor kan man heller aldrig fælde moralske domme over dyr. Men det kan man over mennesker. Fordi vi er både natur og kultur, eller vi kan sige med Grundtvig, et eksperiment af støv og ånd. Og det betyder jo, at vi kan vælge, fordi vi kan forestille os det, som ikke er. Derfor kan vi kende vores fortid, og vi kan også kende vores fremtid. Vi ved, at vi skal dø, for eksempel. Men det betyder jo så også, at vi er i stand til at skelne mellem godt og ondt. Vi er i stand til at beslutte os for, om vi vil handle godt eller ondt. Om vi vil vise barmhjertighed, eller vi ikke vil. Og hele Kirsten Ekmans forfatterskab handler om, hvordan kan det være, når vi nu er i stand til at vise barmhjertighed, og det sådan set er vores fornemmeste opgave, det hele taget, derfor vi er skabt. Hvordan kan det så være, at vi har så svært ved det? Nu afbryder jeg dig lige, fordi nu er vi lige sprunget ud med begge ben i to af dine sådan hovedsten i dit liv. Barmhjertighed og fortælling, som er to af de ting, du mener er det, der bærer og forklarer og holder sammen på det hele. Ja. Men jeg skal lige høre, inden vi sådan kommer helt ind i det univers, hvordan er du havnet der? Ja, der er jeg nok først og fremmest havnet, fordi jeg er vokset op i et grundtvigsk miljø, i en frimenighed, man kan sige et vækkelsesmiljø. Er du præstebarn, eller? Nej, det er jeg ikke. Der er præster i min familie. Ja. Men jeg er vokset op med mennesker, der har været med til at skabe en menighed, og som var meget aktiv i den. Og jeg har gået i kirke hele mit liv. Men i et grundtvigsk miljø? Ikke hos missionsfolk? Nej, et grundtvigsk vækkelsesmiljø. Ja. Hvor der var meget højt til loftet, og der var meget glæde, meget munterhed, meget sang og musik, og også meget, meget stor sorg. Og det har så bevirket, at jeg allerede som ganske lille besluttede, at jeg ville være præst. Og, hvor lille? Ja, altså de første meldinger går på 6 år. Jeg kan selv huske, at jeg besluttede det, da jeg var 13 år, og derfor ønskede mig at komme i mellemskolen og senere i gymnasiet. For det var ikke sådan et akademisk miljø i øvrigt? Eller? Nej, det var det ikke. Der var akademikere i familien, men min far var købmand. Okay. Og det lå slet ikke i korten. Jeg havde en begavet bror, som skulle ligesom vise det hele. Okay. Men så
Det der grundviske miljø, det er jo, som vi kan vide, sådan normalt så meget glad og optimistisk, ja, og overskudsagtigt noget. Ja. Men i dit personlige liv mødte du så også modstanden tidlig, sorgen. Ja, altså min mor døde, da jeg var 7 år gammel. Og det har været livsafgørende for mig. Det er noget, man aldrig kommer over, og det sidder som et hug i en til ens dages ende. Og mærkeligt nok bliver det ikke mindre med årene. Det er meget underligt, men det gør det ikke. Er det det, der skaber en klog kone? Det ved jeg ikke. Altså, jeg tror ikke, det skader, at man har gjort nogle erfaringer. Fordi så er man jo nødt til at reflektere over, hvad meningen med tilværelsen er. Man er nødt til også at finde et ståsted, som man kan holde ud at leve med. Og man bliver meget nuanceret og også måske lidt kritisk over for alt for meget piveri, over for noget, der bare er noget pjat. Altså for enhver form for forkælelse. Men før du så blev så klog og vis, ja, kone, som du er nu, synes jeg så, så blev du så læst teologi, ja, og så blev du så præst. Ja. Det var du i 14 år. Ja. Kan du sige noget om det? Ja, det kan jeg bestemt. Jeg var først præst 7 år på landet, og det var en meget lykkelig tid. 2 små sogne. Og jeg elskede det. Og jeg elskede det liv på landet, og jeg elskede at være det sted. Og det var en meget stor øjenåbende oplevelse for mig også, fordi jeg kom som den første kvinde til et provsti. Og jeg kom i et sogn, hvor formanden var Indre Mission. Hvor er vi henne sådan årstalsmæssigt? 1975. Ja. Og det var jo en anden verden dengang. Ja, der var der ikke, man var ikke vild med kvindelige præster. Nej, og det var, jeg var den første, og det var fantastisk modigt af dem at tage mig. Og det blev et enestående samarbejde. Og den mand, menighedsformanden og hans kone, var mine nære venner til deres død, desværre for nogle år siden. Jeg elskede dem højt, og det fik meget stor betydning for den måde, jeg oplevede anderledes, ja, tænkende på, eller nogen med en anden baggrund. Og det har haft stor betydning for mig, fordi jeg er træt af, at man altid skal båse kristne mennesker. Ja. Så det gav noget bredde og noget sådan elastik i din, ja, tilværelsesforståelse? Jeg tror, at jeg kan sige, at jeg er fuldstændig fordomsfri overfor. Ja. Ja. Det er jo så tilfældigt, hvilken baggrund, ja, vi kommer med. Og der findes jo ordentlige mennesker om det modsatte, ja, alle steder. Ja. Jeg kan høre, du er sådan en, så der suger til dig jo der, hvor du så er. Og bliver man ikke vildt træt af det? altså sådan fysisk træt næsten? Jo, det kan man måske godt sige. Ja. Altså, man kan sige på den måde, at at jeg engagerer mig vældig meget, ja, i mit møde med mennesker. Ja. Og det er klart, at når man er så optaget af andre mennesker, så får man også mange, mange mennesker ind på sig. Og det er selvfølgelig en anstrengelse på den måde, at det er nemmere at glide af, men, ja, det er jo også en meget stor rigdom. Vi har jo kun hinanden. Ja. Der er jo ingen mennesker, der kan leve for sig selv. Nej. Vi lever af og for hinanden. Ja. Så det var ikke grunden til, at du så holdt op med det. Så kom du til et bysovn. Ja, så kom jeg til et bysovn, og det skulle jeg måske aldrig have været. Men det hang sammen med en skilsmisse, og jeg synes, at det ville være passende at bryde. Det sagde de senere hen til mig, at det skulle jeg aldrig have gjort, for det behøvede jeg slet ikke. Okay. Og det var jo meget kærligt af dem. Mm. Men det gjorde jeg nu, og kom til et stort bysovn og oplevede en servicekirke for fuld udblæsning. Hvad betyder servicekirke? Ja, det betyder sådan en, hvor de fleste, man kommer i kontakt med, det er dem, der skal have nogle handlinger udført, ja, som de er mere eller mindre interesseret i. Ja. Men alle skal jo i jorden. Ja. Og dengang, der var det i hvert fald sådan, at alle kom i jorden, også ved kirkens hjælp, uanset, ja, om de sådan set havde, ja, lyst til det eller ej. Og nogle andre skulle have deres unger døbt, og, ja, nogen skulle konfirmeres. Ja. Og det er også så fedt at blive gift, ja, i kirken, det er så flot. Ja, ja, præcis. Og præsten stillede op. Ja. Ja. Og jeg kan ikke sige, at jeg har aldrig nogensinde haft konflikter heller med min menighedsråd. Aldrig. Den anden menighedsrådsmand, formand og hans kone, jeg fik, de blev også meget nære venner, og er det stadigvæk. Så det var slet ikke, det var ikke derfor, jeg holdt op. Nej. Men hører jeg rigtigt, altså du siger et eller andet sted, sådan lidt dybt, det manglede der måske i tingene? Ja, jeg synes, at det var slidsomt, og jeg, ja, tænkte også, at det her, det sagde jeg også til den. Jeg synes, jeg er blevet ansat i en frimærkeklub. Og I taler hele tiden om, at vi så gerne have nogle nye medlemmer i klubben. Men hvis der så kommer nogle nye medlemmer, så er det jo ikke så godt, for så opfører de sig jo ikke, som de skal. Vel? Altså, mærkeligt nok, så er jo en bykirke et meget mere lukket samfund, var det i hvert fald dengang,
end et landsogn, ja. Fordi der er alle ligesom med. Ja. Uanset. Og det var så der, din fordomsfrihed igen ligesom kom i karambolage. Ja, det vil jeg sige. At nogen skulle være inde og ude. Ja, præcis. Ikke? Ja. Og jeg ville gerne være et sted, hvor jeg kunne møde alle. Også møde dem, som ikke havde et fuldstændig afklaret forhold til kristendommen, eller afklaret forhold til dogmatikken, som jeg er meget skeptisk overfor. Altså, dogmatikken skal jo være en hjælp. Ja. Det skal jo ikke være en hemsko. Nej. Og det bliver det meget let. Ja, ja. Sådan en spændende trøje. Ja. Ja. Så det Luther sagde, at så er sandheden sagt. Ja. Ja. Så sprang du ud i den totale frihed, eller hvad? Ja, det så gjorde jeg sådan set. Så sagde du, job op og havde ikke noget job. Og hvad skal jeg leve af? Og hvad? Ja, præcis. Det gjorde jeg. Var det ikke farligt? Jo, det var der vist nogen, der synes. Du synes ikke? Nej, jeg synes ikke. Men jeg beundrer også mine nærmeste for, at de ikke tude med ørerne fulde af, at det skulle jeg ikke gøre. Det gjorde jeg. Jeg sagde mit embede op. Jeg havde ikke nogen sted at bo. Jeg havde ikke noget arbejde. Jeg havde ikke noget som helst. Og jeg havde en dreng, som jeg var indeforsørget for. Men jeg oplevede noget fuldstændig enestående. Okay. Og det er nemlig det, at der er jo ikke nogen, der hjælper en, hvis ikke man har hjælpbehov. Men hvis man har hjælpbehov, så er der også altid nogen, der hjælper en. Det er der, det er. Mennesker eller Gud? Mennesker. Okay. Fordi Gud kan da ikke hjælpe. Han er da nødt til at have mennesker til at udføre sine gode gerninger. Ja. Og det oplevede jeg på den måde, at den første, der kom, det var kirkeværen, der sagde, jamen jeg har en lejlighed. De var dybt chokeret og fortvivlet og bange for og bekymret, ikke? Ja. Men tilbød mig en lejlighed og stod på pinden for, at jeg kunne få det så godt som muligt, og forærede mig en telefon i afskedsgave, og ja, det var enestående at opleve. Og det, som jeg synes ser var enestående, det var, at min menighedsformand kunne formulere det på den måde. Han sagde, ja, men hvis det er det, du vil, og hvis det er det, du mener, du bliver glad for, så er vi også glade. Sådan. Og de var faktisk meget kede af det. Så det synes jeg er en generositet uden lige. Ja, det er det også. Det er rigtigt, ja. Ja. Det var kristne mennesker. Ja. Ja, det var nemlig det, det var. Så har du siden levet af at fare rundt og fortælle historier og fortællinger. Ja. Var du allerede på det tidspunkt opmærksom på, hvad fortællingen kan gøre over for mennesker? Eller var det noget, der voksede frem af situationen også? Nej. Altså, da jeg blev sin tid blev præst, da besluttede jeg to ting. Nej, jeg besluttede tre. Da jeg aflagde præsteløftet, der besluttede jeg, at jeg aldrig mere ville spise margarine. Okay. Ja, det var det. Men det er selvfølgelig ikke så meget med sagen at gøre. Og vi kommer op i en anden niveau, Nå, men så besluttede jeg også to ting til. Jeg besluttede, at jeg ville kunne holde et folkeligt foredrag, som folk kunne holde ud og høre på. Det var det ene. Og det andet var, at jeg ville kunne holde en festtale, som der var en smule indhold i. Okay. For jeg vidste, at det ville jeg komme til. Ja. Og ikke bare floskelbusteri. Ja. Og det øvede jeg mig så på, og det betød, at jeg sagde ja til alle de foredrag, jeg kunne komme til at holde. Og du ved, det var jo enhver husmorforening i 10, 20, 30 km omkreds eller mere. Og også i missionshusen for den sags skyld, hvor jeg faktisk også blev bedt, hvilket jo var enestående. Ja, selvom du var kvindelig præst. Ja, det gjorde jeg. Ja. Og jeg har altid sagt, at jeg kommer gerne der, hvor folk beder mig, fordi jeg siger det, som jeg nu synes, der skal siges, og det gør jeg uanset, hvor det er. Og derfor var det fantastisk godt for mig, og der var KFM og alt muligt, og intermission og hvad ved jeg, jeg kom alle vegne i bibelkriser, og jeg talte alle steder for at øve mig. Men ikke teologiske foredrag? Jo, også det. Okay. Også det. Ja. Lykkes det at gøre det interessant? Ja, det ved jeg ikke, om det gjorde, men jeg fik mig øvet i det levende ord, ikke? Ja. Og jeg tjente så mange flasker CIA, så jeg syltede pære i den. Ikke? Fordi det var jo ikke et stort betalt, vel? Nej. Det var ved siden af. Men det var fantastisk gode lærepenge, og jeg kan kun anbefale. Godt. Så da du skipper dit faste tjenestemandsjob og står der freelance, så gør du så det til din næringsvej at tage rundt og genfortælle fortællinger. Ja. Hvad er det, de der fortællinger, altså, som jo er et meget vigtigt element i dit liv? Altså, hvad er det, de kan? Jamen, ja, udover, at de kan være underholdende. Ja, men det er jo ikke det primære. Det skal de selvfølgelig også være. De skal kunne fange. Men hvis man nu skal sige det meget kort, så kan vi sige, at hovedhjørnestenen i mit liv, det er kristendommen. Og kristendommen er en fortælling. Det er den bedste fortælling, der findes. Er det fortællingen om Jesus? Ja. Kan det koge så langt ned? Ja. Okay. Fortællingen om Jesus,
Og så kommer jo i enden af det hans fortællinger, Jesu egne fortællinger. Ja, ja. Det er alt sammen fortællinger. Og hver gang Jesus vil gøre os begribeligt, hvad det vil sige at være et kristent menneske, så fortæller han en historie. Og jeg hørte dem, der faktisk tror, han har fortalt dem. Ja. Og så vil jeg jo sige, at har han ikke, så er jeg også ligeglad, for det er gode historier. Ja. Så det er fint nok. De har kunnet bære mit liv, og de kan også bære min død, og det må være nok. Er alle andre fortællinger, genfortællinger af kristendomshistorien? Ikke alle. Nej. Der findes, okay. der findes jo jødiske historier og muslimske historier. Og, ugudelige historier. Ugudelige historier? Ja. Ja, selvfølgelig gør det da det. Jeg fortæller dig ikke alle mulige historier. Okay. Og jeg er jo ikke en af dem der storytellere, der står op og laver sådan en eller anden skrøne. Altså, det kunne aldrig falde mig. Er det sådan en miniskuespil? Nej. Hvor du er forskellige roller? Nej. Altså, min stil er helt anderledes. Ja, det er indholdet? Ja. Jeg genfortæller nordisk litteratur, og det vil sige, at jeg uddrager essensen og kommenterer store fortællinger, som er eksistentielt væsentlige. Hvorfor er det vigtigt for nogen at høre det? Det er fordi, det tydeligt gør deres eget liv. Altså, hvorfor skal vi høre en fortælling? Det er jo fordi, vi skal blive klogere på vores eget liv. Og hvis jeg føler, at jeg har fortalt noget, som ikke har gjort folk klogere på deres eget liv, hvor de har haft en aha-oplevelse og tænkt, nå, ja, det var sådan, det var. Eller der var der ligesom noget, der faldt på plads for mig. Der blev jeg klogere, eller ho, der er noget, jeg skal have tænkt over i forbindelse med, at jeg gjorde sådan og sådan. Det er meningen med det, og det er også sådan, det virker. Og der er fortællingen jo eminent, fordi den jo er langsom. For sent som forleden, der var der en, der sagde til mig netop det, at det var så dejligt at fortælle så langsomt. Og det gør jeg helt bevidst. Ja. Og det er det, der er den væsentlige forskel på at fortælle og læse op. Ja. Fordi når du fortæller, så gør du det i dit eget åndedrag. Og det vil sige, at så ånder forsamlingen med. Og det betyder, at de kan nå at tænke med. Fordi du selv skal tænke for at huske historien. Og så kan de nå at følge med. De kan nå at tænke den med, og de kan nå at tænke deres egne tanker og få deres egne associationer. Og det er meget, meget vigtigt. Er der forskel på, nu siger du tænke, er der forskel på at tænke med og føle med? Eller er det sådan? Nej, bare, det mener jeg ikke, det er det samme. Ja. Men du ved jo selv, hvordan det er, når man sidder og hører på en fortælling, at man jo ikke kan undgå andet end at få sine egne associationer, og det skal man jo også få, og man skal kunne kombinere dem med sit eget liv. Det er jo også, det er jo også meningen med en prædiken. Det er der ganske vist en hel del prædikanter, der glemmer, men faktisk er det jo meningen. Ja. Altså forstår du, lige for at tydeliggøre det rigtigt, altså det du siger er i virkeligheden, man kunne sige, du laver sådan en slags spejl, du holder op for dine tilhørere, og så ser de ind i spejlet, og opdager, at det er dem, du fortæller om. Ja. De har godt nok nogle andre navne, og de har måske også nogle andre livsoplevelser, men i virkeligheden er det mig, hun fortæller om. Ja. Det er, når det lykkes bedst. Ja. Ja. Og så synes jeg jo, det er fint, hvis man kan fortælle en historie, som i grunden er en prædiken, uden at folk i og for sig opdager det. Det vil sige, opdager det den måde, at de tager afstand fra det, fordi det bliver dem for dogmatisk, eller for fromt, eller for indelukket. Det betyder ikke, at jeg ikke nævner evangeliet, eller nævner Jesus, eller siger, hvor jeg står. Det er slet ikke det. Men det er jo ikke der, det skal begynde. Det skal jo ligesom blive resultatet. Og det vil sige, selvom du tog din afsked som sognepræst i folkekirken, så er du stadigvæk præst? Ja, det er jeg da. Hele tiden og altid? Jamen, jeg er jo ordineret. Er du også missionær? Ja, det er der nogen, der siger. Hvad siger du selv? Ja, altså nu er det jo ikke et ord, jeg er vokset op med. Og jeg kan kun acceptere mission, hvis det forstås på den måde, at hvad hjertet er fuldt af, det løber munden over med. Ja. Det mener jeg så også, at munden skal løbe over med. Ja. Og jeg mener også, at man skal fortælle det, og du kan godt kalde det forkyndte, uanset om det er belejligt eller ubelejligt, som Paulus sagde. Ja. Fordi hvis det er ens liv, så skal det jo også vise sig. Og det skal jo også vise sig, ikke bare i, hvad man fortæller, men sandelig også i, hvad man gør. For de to ting hænger jo nøje sammen. Jeg skal lige stadigvæk have fat i det med fortællingen som sådan en analyse i gårs øjne, der afdækker sandheden eller virkeligheden for mig.
Altså, fordi jeg har jo lidt en opfattelse af, at nogle fortællinger egentlig, måske mange fortællinger, egentlig ikke har det anliggende at gå tæt på og afdække, men har det modsatte. At de ligesom opstiller et modbillede til et liv. Ja. Så sådan kunne det have været, eller sådan burde det have været, eller hvis du nu flygter over i den her drøm, så slipper du for at forholde dig til den jammerlighed, du sidder i. Ja. Findes der ikke sådan nogle fortællinger Jo, men dem kan jeg da ikke bruge. Okay. Hvordan skelner man? Jamen, det gør man jo ved at læse dem først og fremmest. Okay. Og ved at læse en hel masse. Og det er da også derfor, man må kassere så meget. Fordi der findes så urimelig meget dårlig litteratur. Og det er sandelig ikke nemt at finde god litteratur blandt det, der skrives nu. Fordi det er jo ekstremt selvoptaget og meget snævert. Og også tit helt forskruet. Og det, som er vigtigt for mig, og det er blandt andet derfor, jeg har beskæftiget mig og skrevet så meget om Kirsten Ekman, som jeg har, det er jo fordi, hun skriver og fortæller om ganske almindelige mennesker, såkaldte ganske almindelige, som jo ikke er spor almindelige, men som er liv, vi kan spejle os i. Og det, synes jeg, er helt afgørende. Altså, det skal ikke være noget, der foregår et eller andet mærkeligt sted med nogle supermennesker, som vi ingenting kan forbinde med, men kun får mindre værds komplekse om at læse om. Det skal være nogen, som afspejler det virkelige liv. Og det virkelige liv er jo ekstremt dramatisk og benhårdt. Livet er hårdt. Det synes jeg er meget vigtigt at få sagt. Livet er både hårdt og uretfærdigt, og det er jo derfor, vi har så utroligt stort behov for at høre et barmhjertigt ord og for at vise barmhjertighed mod hinanden. For vi kan overhovedet ikke leve uden. Så når vi siger, at fortællingen kan afdække liv, så er det en forsimplet sætning i virkeligheden, ikke? Altså, man burde være mere præcis og sige, at der er visse fortællinger, som er brugbare til at afdække sandheden eller virkeligheden eller dybden af dit liv. Nemlig de fortællinger, som gør os klogere på os selv, som afdækker vores egne problemer, de grundlæggende problemer. Og hvad er det, du siger, det er? Det er livet og døden og kærlighed. Og jeg vil godt skrue det ned og sige, det er kærligheden og døden. Og det er fortællinger, der handler om det, vi skal genfortælle for hinanden. Ja. For så bliver vi klogere på, hvad det drejer sig om. Ja. Er det den eneste måde, man kan blive klogere på det? Kan man ikke være intellektuel og studere det filosofisk? Teologisk? Jo, det kan man da godt. Men hvor tit har du set, at det giver en praksis, som andre mennesker kan leve af? Er det sådan, synes du, det er sådan, at de mennesker, der er meget studerede og meget, meget teoretiske og intellektuelle, at de er kærligere mennesker imod deres omgivelser og mere barmhjertige over for dem, de møder på deres vej, end de ganske almindelige, jævne mennesker. Det er jo ikke nogen forudsætning, at man er studeret. Tværtimod, kan man sige. Det afspejler evangeliet jo i øvrigt også. Men jeg vil da sige, at mange af dem, jeg fortæller til, og nogle af de mennesker, der har betydet allermest for mig i mit liv, det har været folk, der overhovedet ikke har haft nogen som helst teoretisk baggrund, men som har haft en hjertestandelse og en forståelse for andre mennesker, som de jo blandt andet er blevet inspireret til gennem at høre evangeliet. Har gamle mennesker bedre forudsætninger for at høre, forstå, tilegne sig en fortælling end børn og unge? Altså børn er jo en helt anden sag igen. Børn kan jo i den grad bevæges gennem en fortælling. Men unge mennesker er jo vældig, vældig selvoptaget og fokuseret på sig selv. Og de er jo heller ikke så kloge endnu. Altså, det kan de jo ikke være. Altså, der kan du jo sige igen, altså, det gælder vel også dit liv, at vi får jo nogle erfaringer igennem livet. Vi får nogle hug, og nogle sidder dybt. Vi får nogle hug, som vi ikke kunne gøre for. Vi får også nogle, vi kunne gøre for. Vi oplever, at vi fejler, og vi gør ting, vi ikke skulle have gjort. Også selvom vi sådan set var i god mening og god tro. Og derfor ved vi jo også, når vi bliver ældre, at ingen mennesker kan leve uden barmhjertighed. Der er ingen, der kan stå mål til retfærdighed. Det er en fuldstændig forrygt idé. Det kan vi jo ikke. Det er der ingen, der kan. Det er rigtig svært at få moderne mennesker til at forstå det. Ja, og der er specielt unge mennesker. Hvorfor er det så svært? Jamen, jeg tror, det er fordi, vi er jo så privilegerede, kan man sige, at vi lever i et samfund, hvor man jo kan glide igennem smult vandet og ikke blive konfronteret hverken med sult eller sorg eller død, til man er temmelig gammel. Og så tror man, at sådan er livet. Det kalder de normalt et godt liv. Ja,
Men det er jeg ikke sikker på, det er. Jeg synes ikke, der er meget i vores samfund, der tyder på, at vi lever et særligt godt liv. Fordi det er for overfladisk? Ja, det bliver det jo. Ja. Der skal jo et meget, meget, meget bredt bryst til at bære medgang. Ja, bære medgang? Ja, medgang. Ja. Ja. Udover den Jesus-historie, som du synes selv bærer dit liv, og vel også vil mene, at skulle kunne bære rigtig mange andres liv, hvad er så en af de bedste fortællinger, du kender? En af de bedste fortællinger, det er H.C. Andersens Snedronningen. Kan du fortælle den sådan i meget korte træk? Vi har jo ikke så lang tid, altså. Ja, det er jo svært, for H.C. Andersen er jo svært at genfortælle, fordi han har så eminent et sprog. Ja. Men det er jo en fortælling, der handler om at blive fanget ind i sit hjernespind. At blive iskold i hjertet, fordi man vil lægge forstandsspillet. Altså, at man tror, at man kan forklare alting, og at man får den ambition, at man kan erobre alting ved sin forstand. Og så viser den jo, da den lille Kaj er havnet der i Snedronningens slot, og er fuldstændig is ind i hjertet, fordi djævlen har haft fat i ham med sit troldspejl og sat det i hans øje, så alting bliver fordrejet, og han ikke kan se sandheden og kærligheden. Og der bliver han jo reddet af den lille Gerda. Og hvad er det, Gerda hun gør? Gerda hun går igennem ild og vand for ham, fordi hun savner ham. Og da hun så når ham, der appellerer hun til ham, så han kommer til at græde. Og det er den gråd, som forløser ham, så han pludselig kan se klart igen, og også se, hvor det er, han er havnet. Og det, der er så fantastisk ved den, det er jo, at da de så møder troldpigen på vej hjem, så siger hun jo til ham, at om han er klar over, at Gerda, hun er jo gået til verdens ende for ham. Og det har du jo overhovedet ikke fortjent. Nej, det havde Kaj ikke fortjent. Men Gerda, hun gjorde det alligevel, fordi hun elskede ham. Og det er jo en fantastisk fortælling om, hvad evangeliet handler om. Og det er jo også det, som H.C. Andersen slutter med at sige, at hvis I ikke bliver som børn på ny. Og der mener han jo Guds børn, fordi han siger, at de er jo børn, selvom de er voksne, for de er børn i hjertet. Og den der enfoldighed, som gør, at man kan forstå, at så enkelt er det sådan set. At det, der bærer livet, det er kærligheden og tilgivelsen. Det er barmhjertigheden. Det er jo den, der er så usigeligt vigtig at få sagt og få gentaget og gentaget. Og den er sikkert nok sværere at tage ind i, når man lever i et samfund, hvor man synes, at man kan klare sig uden nogen hjælp overhovedet, og hvor man meget nemt kan blive sin egen gud.